Hej YouTube, Fireworkboys.dk her, og det er mig, der er Jonas. Jeg har været ude og købe i dag, eller det har Thomas gjort for mig. Jeg er ude i fisk i stedet for. Og jeg har købt 2 pakker Fundershorts fra T. Hansen, og der er 6,8 gram i hver. Og så købte jeg en pakke fra Eskrut, og der er, det stod herom, der er 5 gram i, og dem kommer der en test af i aften. Og så har jeg købt 2 pakker Ækvator, der er 12 gram i, dem kommer der også en test af i aften. Og så har jeg købt en pakke flyvende tæppe. Der står godt nok ikke, hvor mange gram der er i. Heller ikke det samme, men der er 3 store, 2 mellem og 4 små. Og så har jeg købt en pakke Stevens Klint, og der er 6 forskellige effekter. Altså 2 af de samme. Ja. Og der er vist der er 27,8 gram i hver. Og dem har jeg, det andet år, tredje år jeg har dem, og jeg er sgu meget tilfreds med dem. Jeg synes de er pisse gode. Så købte jeg sådan en Poseidon fra Nightstar. Det koster kun 100 kroner. Billigt. Du får 2 nyskud, et med 58,8 gram i, et med 72 og et med, der er så et 16 skud. 158 gram i. Nej, 153,28 er det. Ja, fuck det. Ja, det var det. Ses YouTube.